Halløjsa igen, og velkommen tilbage til vores Let's Play. Jeg ved godt, man ikke må det her, men jeg tror lige, jeg laver timeset. Det kan jeg ikke. 2 sekunder. Det ved jeg godt, man ikke må, men bare lige til vi er kommet lidt i gang. Nå. Okay, men så bruger noget tid på noget matematik. Fuck. Ja. Der er en idé om det. Oh, shit, motherfucker. Smile. Men sidste gang vi slap, der var vi ved at bygge på et hus, og det skal vi så lige gøre nu. Så det er lidt motherfucker. Så det skal vi bare gøre. Jeg må hellere komme i sengen nu. Ej, jeg ved egentlig ikke om den her, den kommer op. Den kommer ikke op her i aften. Men nok i morgen, når jeg kommer hjem fra skole, eller i morgen, inden jeg så i skole. Kan godt være lidt fuck. Nå. Jo. Måske. Så er der en der, så den er mere sådan fin. Fede ko flytter. Vil du dø, eller hvad? Nå, kommer jeg lidt finde mig. Sådan der. Skal du have med hammeren? 1, 2, 3, 4. Smadrer dine fucking tæer. Okay. 1, 2, 3, 4. 4. So gonna we smoke weed. We just have it. Apple. I love apple. No, I don't. You love apple? No. Do you like me? No. Do you like it? My girlfriend? Yes, she's very hot. I swear. Serious? No, no. Okay. Fuck, jo, tak for det. Vi må have... Ja, det skal der stadig en tak for, det er det ikke? En. Jo, det er det sgu. Nu er vi her. Ja, okay. Det er fint, ja. Fuck, nu kommer det, jeg hader. Shit, motherfucker. Jeg hader det der med det nye Minecraft, for det er, at du nu ikke kan... Der. Men lad nu være. Så må jeg bare gøre det på en anderledes måde. Hvad kan jeg gøre? Samler med støt. Det var faktisk en god idé. Har noget på pis. Vi laver lige en spage. Jeg tror sgu, jeg vil smadre dine fucking. I burde tjekke ham der, Mikkel B, eller College Brothers kanal ud. Den er god, den der sang. Eller. Der er link i beskrivelsen til hans kanal, hvis du ikke kender den. Så. Jeg lige hvad der er sådan der. Så synes jeg, du skulle gå ud og tjekke den, fordi den er fucking sjov. Så laver han nogle fucking gode videoer. Fuck helvede, der er så sødt. Skal man bare have noget død? Noget død, det er sådan her svært at finde her i gaden. Det er bare lort at få i.
vi har 32, det må være nok. Så gør vi bare sådan her. Der, og der. Der. You got some fine more. No, I'm gonna die. Hold nu kæft. Sådan der, og der. Og så skal vi bare have noget mere træ. Det er vi nødt til. Simpelthen. Og så dør vi. Så dør baby. Hold nu kæft. Nej. Det er godt. Det smager godt. Jeg kan huske første gang min lillebror, han skulle spille Minecraft. Så fordi jeg havde lært ham noget om hash, bare for sjov. Fortalte ham hvor farligt det var. Fordi han havde skruet sig ud i det, fordi min fætter engang rodede sig ud i sådan noget. Og så fortalte jeg ham så, at det var farligt. Eller jeg ved ikke om det er, hvor skadeligt det egentlig er for en. Og så troede han, altså så fortalte jeg ham så om weed. Altså weed, sådan noget, du ved, hash. Og så troede han, fordi der stod weed, altså hø eller korn heri, og så troede han, det var stof. Eller hash. Så Simon, der er hash med i spillet. Hold kæft, mand. Det var sjovt. Sådan der. Nu kan jeg burde lave en dør i stedet for. Men jeg skruer lige ned for det der lortemusik. Jeg gider ikke. Det der skulle da med det råd, det var min stemme, men alt muligt andet. Pis. Der. Hold nu kæft. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fucking 8, man. Skulle have 9. Hvorfor har jeg ikke 9? 10. I don't like this shit. Let's jumping up to the window, falling out. So we say we got this. Oh, lag. Fuck, lag. Kom nu. Jeg vil have den. Fuck. Pis. Lort. Undskyld. Satans. Hvad? Let me come out here. Den kan vi der. Den der. Og nej, jeg kan ikke sige jo. Og jeg ved ikke om nogen af jer kender det der spil RuneScape. Gør jeg måske for dengang da I var mindre. Jeg går i 7. og det er lige blevet pisse populært i skolen. Fuck. Jeg har engang spillet RuneScape, og jeg stoppede fordi jeg synes det blev røvsygt på et tidspunkt. Ja, så rendte rundt og killede alle mulige underlige væsener eller sådan noget. Så tænkte jeg bare, hold kæft, det gider jeg fandme ikke med det her. Så jeg begyndte at turn off that. Så blev det populært igen, så tjekkede det bare ud, men der var kommet nye opdateringer. Jeg synes det så fucking dårligt, så jeg gad ikke spille det. Nu er jeg bare begyndt at spille det, men jeg spiller det ikke. Jeg skulle lade nu sidde og spille lidt Minecraft for mig selv. Det er sgu også meget sjovt, synes jeg. Der spiller Sniper Elite eller sådan det der. Det hygger mig meget godt med.
kæft, nå. Fuck. Jeg er ked af, at vi ikke nåede så meget, og jeg skal nok lige få købt det der med mobilen. Jeg skal lige have den tilbage fra reparation. Jeg håber selvfølgelig, I nød den her video, og jeg håber, at I like og subscribe den her video. Så håber jeg, at vi vender tilbage snart som muligt. Hej hej. Det her, det var episode 3. Hej hej.